Danmarks Læringsfestival, der fik jeg et spørgsmål fra en skoleleder omkring lektiecafé og understøttende undervisning. Og det tænker jeg, at der nok er flere af jer, der kunne have glæde af. Særligt her i forbindelse med planlægning af næste skoleår. Det er nemlig sådan i forhold til lektier og lektiecafé, at når eleverne arbejder med ugeskema, så har de ikke lektier for. De kan alligevel godt have glæde af at gå i lektiecafé, og det jeg tænker omkring lektiecaféen, det er, at eleverne bare fortsætter med at arbejde med ugeskema over i lektiecaféen. Altså de fortsætter med det, de er i gang med, så de får mulighed for at bevare fordybelsen. Vi skal ikke til at opfinde noget andet og noget nyt. Vi fortsætter med ugeskemaet. I forhold til den understøttende undervisning, der tænker jeg, at det er rigtig vigtigt, at vi passer på, at den understøttende undervisning ikke går hen og bliver et nyt fag i folkeskolen, men at det netop bliver understøttende undervisning. Altså en undervisning, der går ind og understøtter den faglige undervisning, som allerede er der. Altså en undervisning med nogle aktiviteter. Det kan være kreative aktiviteter, forskellige læringsstile, det kan være bevægelse, alt muligt andet, som understøtter den mere boglige tilgang til undervisningen. At vi får tænkt det ind i ugeskemaet. Og jeg har det sådan i forhold til at tænke de her aktiviteter og bevægelse ind i ugeskemaet, at det er en helt naturlig integreret del af det at arbejde med ugeskema. Hvis det nu er sådan, at I er to forskellige, altså hvor der er den ene læreren, som tager sig af den faglige undervisning, og en anden voksen, der tager sig af den understøttende undervisning, så kan det altså sagtens lade sig gøre. Så byder I bare begge to ind med de forskellige aktiviteter, I har, der skal på ugeskemaet. Og hvad enten det så er den, der nu har fagtimerne eller den understøttende undervisning, så arbejder eleverne bare med ugeskema og vælger altså frit aktiviteter af både den ene og den anden slags. Det betyder også, at sådan noget som bevægelse, at i stedet for at det ligger som et bånd hen over ugen på et bestemt tidspunkt af dagen, tidspunkt hvor eleverne måske ikke engang har brug for at bevæge sig, så kan vi bygge det ind i ugeskemaet, og eleverne vælger så bevægelsesaktiviteten på det tidspunkt, hvor de har brug for det. Og bevægelse, det kan i denne her sammenhæng, når vi bygger det ind i ugeskemaet, være rene bevægelsesopgaver, hvor det handler om at få pulsen op og komme ud og røre sig, få en pause fra det boglige. Jeg bruger også bevægelsesaktiviteter til at bygge ind i de faglige opgaver, sådan at det bare er integreret i selve opgaven, altså bevægelsen er en del af den faglige opgave. Begge de måder at tænke bevægelse på kan bygges ind i ugeskemaet. Så er der også mange skoler, hvor at jeg hører om, at de har læsebånd, igen også på nogle faste tidspunkter af dagen. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at eleverne kommer til at læse på det tidspunkt, hvor de har lyst til at læse, og hvor de har overskuddet til at fokusere på læsningen, så de får optimalt udbytte af det. Derfor vil jeg også anbefale, at læseaktiviteterne bliver en del af ugeskemaet. Det du så alligevel kan gøre, det er at gøre det at arbejde med morgenlæsning på den måde, at eleverne de læser fra morgenstunden, når de møder i skolen, så hver enkelt elev, når barnet kommer i skole, tager sin bog og sætter sig ned og begynder at læse. Også selvom klokken ikke har ringet endnu. Det betyder, at både eleverne og du kan starte dagen på en stille og rolig måde.